Så har vi fået Agnes i køkkenet. Simon Sandfeldt. Yes, bonjour. Ja, Agnes. Bonjour. Jeg tager den. Her er burgerministeren. Dag. Velkommen i Burger Mansion Marielyst. 2 veloverståede koncerter, og så er det jo tid til at have lidt ferie. Så hvis I lige følger mig fra køkkenet igennem vores øvelokale. Kom der. Og videre ude på terrassen, hvor Fatfinger og Rune og hvad var det med? Karen, hun sagde noget andet nat. Så det får så noget dyrt lokalt øl. Krænkerup. Og Jesper Fatfinger Hansens, du er jo blevet kødminister. Grillmester. Og jeg skal bare lige til at tænde op. Og hvordan tænder man sådan en grill op? det er ret nemt. Altså man putter noget avis og noget briket ned i en grill. Ja. Og så skal man have noget tændt op, men det er rigtig vigtigt, at der er knald på fra starten. Nogle bruger sprittabletter, andre bruger sprit. Jeg bruger Deluse cognac. En flaske, jeg har fået af Johnny Madsen, da vi var over på Majborg. Du kunne bare ikke selv drikke den, tror hvem du vil. Men hvad, Johnny han griller også meget selv? Han griller meget og maler. Og det er den cognac, han bruger den til grill eller til at drikke? Ja, det er grillcognac, men det er grillcognac. Ja, det er det. Det er derfor, den kommer i mindre flasker. Ja, for jeg vil også umiddelbart sige, at der er ikke nok cognac til, at man kan bruge den. Nej, det kan du ikke. Du kan lige... Det der. Så. Du kan gå ind i det her. Om det er jo langsomt. Sådan der. Og kæft, det stinker af sprut, det der. Nu er I lige papiret i hvert fald. Nu lugter der kraftigt med at kræbe succes. Sådan der. Jamen, den skal ikke flambere med den her, fordi det er jo... Men er det ikke fordi, prøv lige at kigge på... Ja. Så brænder det. Sat ned med. Jeg må så lige gøre det en gang, men lige at... Squat lidt. Du skal passe på, at du ikke slukker det. Det er cognac. Så skal man bare vente. Og så venter man. Ja, så venter man. Og... Ja, det... Jeg er jo ikke... Jeg var bedre til at jule i cykel, da vi lavede cirkus.